Ja, nu er weekenden jo snart ved at være slut, og det er også snart slut med den her. Fordi at i dag, så er jeg blevet næsten helt færdig med den. Det vil så sige, at der mangler sådan en del timer i den stadigvæk. Men der kommer en hel masse dilodaler på hernede i bunden her. Ellers så ligner den sig selv fra den anden dag. Og om lidt så tager jeg lige kameraet ned, som jeg har gjort nogle andre gange før, og så lige for at man kan se det sådan lidt tættere på. Jeg synes selv, at det er blevet rigtig, rigtig godt. Men som næsten altid, når jeg begynder at lave flere ting, der ligner hinanden, så begynder det lige pludselig at gribe meget om sig. Så lige pludselig er den begyndt at bestå af en forfærdelig masse dele. Og det er nok også det, der har gjort, at nu er det her jo lamp nummer 3, som jeg har lavet. Og det her, det bliver så den sidste, jeg laver. Fordi at det tager en pokkers tid at lave sådan noget der. Det gør det så også med alt muligt andet, men lige med det her. Og også det, der mest tager tiden, og det har jeg også sagt før, det er de der blade for dem lavet, fordi at dem skal man sidde og klippe ud i hånden og sidde og puste dem med smertelade og file dem på kanterne, så de ikke er lige så skarpe som barberblad. Nu er det her nummer 3, og det er faktisk den, som jeg er allermest tilfreds med selv. Så jeg har besluttet mig for at så slutte her nu, mens lejen er god, og så sige, at det her det er den sidste. Nu sagde jeg den anden dag, at jeg vil lave en skulptur af jern, og det gør jeg så også på et tidspunkt. Men indtil videre, så er det her i hvert fald den sidste ting, som jeg har lavet i jern i godt stykke tid. Fordi at nu når engang helst om ikke så mange dage, den her den er færdig og skulle rigtig helst se pænere, end den gør nu. Så går jeg over og laver noget træ igen. Og hvad det bliver, det må jeg så se. Men nu prøver jeg lige at snuppe kameraet ned, og så lige tage nogle billeder sådan lidt tættere på. Og det er så igen det her hjemmekonstruerede skrammel, jeg har. Så nu må jeg se, om jeg kan få den op og hænge igen bagefter, eller det bliver ikke bliver med mig i skærmen til slut. Men som man kan se, så er det her blevet lidt anderledes, end det var den anden dag, fordi at jeg har lavet de her tre ekstra blade, som sidder her, og så også alle de her stykker rundjern, som sidder ude på siden her. Og også det, som jeg sagde den anden dag, at fordi at jeg har brugt nogle stykker jern, der var lidt kraftigere til det her, det var netop fordi, at dem her, de skulle på. Og også, at der skulle ind ud på her siden her. Og nu er det måske lidt svært at se, men hvis man går tættere på, så er der sådan nogle sjove kanter et eller andet her. Og det er så ikke meningen, der skal være det, fordi at der er alle de der sjove kanter, sådan der. Først så skal det svejses noget mere, fordi at det er kun sådan lige løsligt hæftet op. Og så bagved, så skal det pusses og alle mulige sjove ting og sager, så det bliver rigtig fint og blankt at se på. Fordi jeg har også alle de der svejsninger, som sidder der inde under bladene der, hvor det er helt sort her. Det skal jeg også helst få væk det mest af det. Men ellers så er det i det store hele sådan cirka ved at være der. Og nu skal jeg så prøve at se, om jeg kan få den her sat op på plads igen. Uden at vælte det halve værkstedet af mig selv. Nu må jeg se, om det lykkes. Og det tror jeg faktisk, det gør. Der er sådan set ikke ret meget mere at sige til det. Andet end at det her, det bliver den sidste, jeg laver. Det var det, der var at fortælle i dag.